Goddag. I dag skal vi grille heroppe i Fredensborg. Vi har flyttet Jensen Grill til Fredensborg og fået nogle fantastiske omgivelser her. Så heroppe producerer vi vores grill i dag, og vi har et showroom. I dag skal vi starte med at grille en lille snack. Det er en lille snack, jeg fandt på for et par uger siden, som er rabarber, der har ligget i honning og en lille smule salt, og så med lidt bacon omkring. Rabarberne lægger man ned i en pose, putter honning ned i posen og en lille smule salt ned i posen, så det er nemt at massere honning ind i rabarberne. Og så bacon, det giver sig selv, den snor man rundt omkring, og så når vi griller, så pensler jeg rabarberne med lidt honning. Jeg har tændt grillen her. Jeg griller på kul i dag. Jeg har ikke puttet så meget kul i, fordi vi skal bare lige lave den her snack, så der er ingen grund til at fylde bakkerne helt op. Bacon er jo altid noget, man skal passe lidt på, når man griller, så man skal altså ikke gå for grillen, når man laver sådan noget her. Jeg har puttet kulbakkerne ned i bundposition, så kan jeg bedre styre det. Så har jeg stillet bakkerne ud i siden, så jeg kan flytte det ind på midten, hvis det bliver for meget. Men ellers så bare lige så stille. Det skal ikke få alt for meget varme, fordi man skal være sikker på, at rabarberne lige... De skal være sådan bløde, uden at være smattet. Ellers så er de alt for syrlige. Det er den der kombination af syrlighed og sødme, og så det der sprøde bacon, det smager helt fantastisk. Men I kan se, der er ikke nogen problemer her. Det kan være, når bacon bliver lidt varm, så begynder der at dryppe fedt ned, så kan det være, at vi skal til at rykke rundt på det. Men hvad kan man sige? Jeg står bare lige så stille og vender dem her. Det er en god idé med bacon lige i starten og lige få dem vendt rundt. Også fordi grillresten er rigtig varm, så de kan godt lige brænde fast. Bare lige at vende dem sådan der, det er nok til, at det er nemt at trille dem rundt bagefter. Jeg har vendt rabarberne her og giver dem så også en lille smule honning på den anden side. Og så sådan set, det plejer at være meget passende med honning, så behøver man ikke at give det mere. Så skal det sådan set bare ligge lige så stille og blive færdig. Nu er det meget flot vejr i dag, ellers så kan det jo være, at man skal lukke låget, så man har varme. Ja, og jeg tror, vores rabarber er ved at være klar. Der var en ting, vi kom til at tale om. Det der med at bruge sådan en pensel nede i honning, det kan jo godt være sådan lidt. Nu får honning faktisk bakterier har et svært i honning. Men hvis det er råt kød, man pensler på, så skal man selvfølgelig smide resten af honningen ud. Ellers tage det over en skål. Ellers er det ulækkert. Hvis vi kigger på rabarberne her, så I kan se, de er blevet bløde nu. Uden at være helt smattet. Det er lige sådan, det skal være. Så dem tager vi af. Det, der er så fint ved det her, det er simpelthen den der lidt sure rabarber. Det der fantastiske baconsmag, vi alle sammen kender. Og så den der søde honning. Det fungerer utrolig godt sammen. Så er vi klar til at servere. Det kan jo være, at man synes, at det her er for stort, så kan man jo enten starte med at lave dem mindre. Det her passer bare godt med et stykke bacon, og så ved jeg ikke, så kan man skære dem over bagefter. Men ellers er der jo kun at sige, prøv det. Det smager rigtig godt. Velbekomme.